Gribskov Halsnæs. Der er jo ændringer i vedtægterne, hvor der tidligere har været to udpeget for Gribskov Kommune. Nu er vedtægterne så ændret, så der kun skal være én. De to nuværende er Kim Hendrik fra Nye Borgerlige og Arne Virkler fra Enhedslisten. De ønsker begge to at fortsætte som bestyrelsesmedlemmer, og med den accept, at de også gerne vil være stedfortrædere. Og så har vi jo en situation, som der ikke kan lade sig gøre. Så har økonomiudvalget vedtaget, og byrådet har tidligere i dag nikket til det, at vi afgør det ved lodtrækning frem for at afgøre det ved afstemning. Og jeg anbefaler, da det er sådan en vigtig sag her, at folk, eller hvad hedder det, byrådets medlem med længst anciennitet foretager lodtrækningen. Så Jannik Petersen, jeg vil bede dig komme herop. Ja, ja, det er en vigtig sag. Det er vigtigt. Så det er meget bedre del af. Og så vil jeg sige, at den sæde, som Jannik Petersen han trækker op nu, det er den person, der bliver bestyrelsesmedlem, og den anden person bliver så stedfortræder. Nå, hvor mange kuverter er der? Ja, kun to. Ja, to. Skal jeg også åbne den? Eller? Ja. Ja, det skal jeg vel næsten. Jo, det er en svarlig opgave. Det er Arne Virkler. Det vil sige, at Arne Virkler bliver bestyrelsesmedlem, og skal vi så ikke lige tjekke, være sikker på, hvem der bliver stedfortræder? Jo. Arne Virkler. Kim Hendrik. Og Kim Hendrik bliver stedfortræder. Tak for hjælp og tillykke med valget.